Hej Nuttel Overgang. I dag der skal vi øve os på at klippe snifnuk eller krystaller. Og for at kan lave de her, så skal man have et stykke hvidt papir. Så det første I skal have, det er i den sorte mappe, et stykke hvidt papir. Den skal foldes på midten som det allerførste. Når I har foldet den på midten, så skal den foldes en gang til på midten. Sådan, så kommer den til at se sådan her ud. Så skal den foldes en gang til ind imod det hjørne, der er heroppe for oven. Og det skal være her, hvor den er samlet midt i. Så folder vi lige en gang til. Så kommer den til at se sådan her ud. Det stykke heroppe, der er større end den, der er hernede, den skal vi have klippet af. Så den klipper vi lige af. Sådan. Så er den klippet af, og så ser den sådan her ud nu. Så er det sådan, at nu skal vi have lavet den spids, der er heroppe. Skal I se, når den er klippet, så kan I godt se, der er ligesom sådan en spids her. Og for at klippe den, så kan det være en god idé at tegne på papiret for at klippe efter noget. Og det vælger man selv, at man gør. Nogen kan måske også bare klippe, sådan at man kan se, at der bliver en spids heroppe. Det finder I ud af, når I øver jer på det. Nu klipper jeg lige efter stregerne her, som jeg har tegnet. Så nu er den kommet til at se sådan her ud. Så skal der klippes hernede i de her sider. Der skal ikke klippes heroppe. Der skal klippes hernede, hvor der er folder. Og jeg gør sådan, at jeg tegner, for jeg synes, det er nemmere at have noget at klippe efter. Så nu tegner jeg på de her to sider. Jeg tegner nogle takker, som ligner trekanter. Så nu har jeg tegnet takker herude i siderne, og så klipper jeg oven på de streger, jeg har tegnet, sådan at jeg klipper det papir væk, der er der, hvor jeg har tegnet. Jeg er lige ved at være færdig. Det tager lige lidt tid at klippe de her små takker eller trekanter. Sådan. Så har jeg klippet oven på de her streger, som jeg har tegnet. Og når jeg så folder den ud, så bliver det til en iskrystal eller et snifnuk. Og de kommer næsten altid til at se forskellige ud. I kan godt se de to, som jeg har klippet her. De er ikke ens. De er forskellige. For det kommer an på, hvordan man får tegnet, og hvad det er, man tegner. For denne her, der har jeg tegnet et hjerte, og en, der er sådan lidt rund eller oval. Og så har jeg også lavet trekanter, så man kan tegne forskellige ting. Det her, det skal I prøve at øve jer på. Og gem nu dem, I har lavet. De bliver flotte, uanset om det er den første, eller det er de næste, man har lavet, for man øver sig. Og når man øver sig, så bliver man dygtigere og dygtigere til det. Hej alle sammen. God fornøjelse.